Oh, hej folkens! Velkommen til den ultimative test i Roblox. Den klassiske, som I kender. Would you rather? Hvad vil vi helst? Og ved du hvad det bedste det hele er? Normalt ikke, så plejer man at spørge om, hvad vil du helst have? For eksempel her, 1 million dollars eller verdensfred? Oh. Problemet er så bare, det er, at normalt vil man jo være uenig, og så vil man jo prøve at finde ud af, hvordan man ligesom løser uenigheden. Ja, præcis. Problemet så er her, det er, at så, måden man løser problemet på her, det er det nemlig et simulatorspil. Det hedder direkte Would You Rather Simulator. Det virkelig. Gør det nemlig. Det er, så, man så vi smadrer. Skal smadre hinanden. Nå, du har skåret 1 million dollars. Yeah, vi er sammen. Så kom her, prøv test. Hvad skal I bruge verdensfred til? Åh, oh, dø med dig. Det er ikke min kagerulle. Min kagerulle. Det er min kagerulle. Du er min kagerulle. Smad kagerulle. Smad kagerulle, boy. Jeg fik XP og penge for at dø. Nice. Hvad, du blev belønnet for at dø? Okay. Ja, well, var... I guess vi ikke ønskede verdensfred, så vi selv uden om det. Ja, vi ønskede 1 million dollar. Ja, det er selvfølgelig. Og så kan man så bagefter købe nye våben. Åh oh, nej, jeg har ikke meget liv. Hvorfor er jeg ved at dø? Hvem smadrer mig? Vi må da kunne dræbe, wow. Ikke så vi... Man kan få mega seje våben. Eller nej, vent. Åh, oh, det er alle de andre, der er døde. Jeg er blå. Oh, nej. Så det er mig, der skal gå rundt og smadre folk. Åh. Oh. Ingen teamband. Ingen teamband. Okay, så der var ikke verdensfred, der var ikke 1 million dollar til nogen af os. Og det spændende ved det her er jo, om Sviske og jeg overhovedet er meant to be. Er vi overhovedet enige hver gang? Det er vi. Det tror du, vi er? Vi er meget enige, søde. Nå, okay. Vi glæder til at se, hvad det næste er. Ja, sammen har fået en ny skin, prøv at se. Men, jeg har ikke fået en ny skin. Nå, jo, det er skin, ja. Åh, wow. Jeg har ikke fået en ny skin. Okay, er du, vil du være en prinsesse, eller vil du være pizza? Det er spørgsmålet. Det er et dumt spørgsmål. Det er nemt. Det er easy. Du må ikke sige det endnu. Du må ikke sige det endnu. Det er en hemmelighed. Jeg ved ikke, hvad du har valgt, og du ved ikke, hvad jeg har valgt. Det er ikke svært at regne ud, hvad man gerne vil have her. Det er åbenlyst. Det er alle, easy peasy. Alle har altid drømt om at være det. Præcis. Altså, hvis du ikke har drømt om at være det, ikke? Har man så overhovedet levet? Hey, vi mod hinanden! What? Hey, hvorfor er det? Du vil ikke være pizza! Hvorfor vil du ikke være pizza? Jeg vil være pizza! Du skal være pizza! Jeg er ikke pizza! Jo, der er pizza! Du kan være en Hawaii pizza, kan du? Jeg fik en. Jeg rabte ikke en, men ja. Så kan du bagefter købe nye våben. Det værste er, wow. Våben er ikke. Åh, oh, jeg kom til at købe et. Jeg trænede med, vil spørge mig, er du sikker? Så jeg... Nå, så du bare købte det direkte? Ja, jeg har bare købt det direkte, og det sådan, jeg vil gerne have haft et dyre våben. Altså, jeg kan godt lide min kagerulle, så jeg kan lige smide folk med kageruller. Åh, oh, jeg har sådan et andet minisvær. Jeg vil hellere have noget andet sejt i stedet for det. En kagerulle. Det er det, der er sagen. Du kan få... Hey, du kan godt få pets. Nej. Ja, seriøst, alle Roblox-spil har pets. Alle fordi der sammen. Er et basic chest, ikke? What? Ja. Oh. Der kan du få... Nå. Der er basic egg. Jeg tror, du kan få en banan. Ej, den skal du have, den er cute. Den skal du have. Ja, yeah, der er en banana, en kat, en hund og en cookie. Okay, det nye hvorfor spørgsmål er, vil du gerne være en bombe? Eller vil du hjemløs. Være en... Eller vil du være pige? Tis? Hvad? Du kan ikke være en tis! Hvad kan man være en tis? Er det fordi personen mener poop eller tis? Jeg tror det er poop eller tis. Hvad er det for et spørgsmål? Det er noget af et mærkeligt spørgsmål, det her. Det er spørgsmål, vi alle altid stiller os selv. Det er de vigtige spørgsmål. Det er de vigtige. Hey, vi er det samme svæske, vi er venner! Åh, så kom så en tis-drengen her, mand! Det er med, jeg prøver at se alle de der tis-mennesker. Åh, rom top killed! Så får de alle sammen hjemme. Åh, jeg dræbte to! Good job! Hvor er den sidste henne? Er der overhovedet flere tilbage? Åh, der er den! Run! Ah, dø! Yay! Good job! Sådan der skal du lære det. Ikke noget med at være den forkerte her. Du skal ikke være tis her, når vi andre har lyst til at være bomme. Sådan er det bare. Bombe. Hvad er det for et spørgsmål? Vil du være bomme eller pige? Ja, det giver ingen mening. Men prøv lige at tænke, at det mest mærkelige er, at det er ikke bi af pige. Vær et tis, eller vær en bomme. Okay, hvad vil du? Vær en polarbjørn eller en pingvin? Ja. Det er faktisk ret svært, fordi begge to er super seje. Ja, begge er mega cute. Jamen, interesting. Jeg ved ikke, hvad du har valgt, så det skal nok blive spændende at se. What? Bliver teleporteret ud? What, er du ude? Ja, jeg tror, jeg blev teleporteret ud, der er valgt. What? What? Det er mere. Men er det fordi, der var for mange, der havde valgt, eller hvad? Jeg blev teleporteret. Hvad valgte du?
Jeg valgte isbjørn. Jeg valgte pingvin. Ej, vi var mod hinanden sidst. Men problemet er, at jeg blev tilbudt ud. Jeg tror, det er, fordi man vil for langsom. Så er der for mange, der har valgt, og så... No, du. Hvorfor kan man sidde her? Det var så lille venteværelse. Jeg sidder i ingenting. Sådan, hvad? Ja, det var så lille venteværelse. Så kan du bare sidde der og se godt. Åh, har du set ham der? Ham der, Luca. Luca? Oh! Han er en Uno reverse card. Oh my god, og han er helt gul endda. Han har også Roblox ansigter som yes, som let's ben. Go. Luca er en rigtig memester. Ej, har du også set oh my god, skrøj, hej. Det er en memester. Det er en memester. Ej! Jeg elsker hans Uno reverse card trøje. Den er mega nice. Har du også set ham der sniper Silast, ham her om bagved? Vil du helst spille Roblox eller se tv? Vil jeg hellere se tv, eller vil jeg spille Roblox? Interesting spørgsmål. I må også gerne svare derude. Skriv gerne ned i kommentarerne, hvad I vil. Er du klar til at dø, søde? Nej, men jeg er klar til at få likes på videoen. Jeg er også klar for at få en masse likes på videoen. Jeg synes, I skal like, fordi vi er gode og vælger det rigtige valg. Vi tager gode beslutninger. Og fordi sammen dør. Hey, wow! Nej, vi er på samme hold, søs. Men vi kan skyde. Hey, Svist, vi er på samme hold. Du valgte også Roblox. Jeg vil meget hellere spille Roblox end TV lige nu. Jeg dræbte en. Nice, good job. Åh, Luca, dø med dig. Du vil spille TV. Skuffende. Du valgte TV. Du valgte den forkerte side. Luca, kom her. Sådan der. Ja. Let's go. We did it. Men, vi dræbte alle TV-serierne. Så man får ikke altid laser guns. Det bliver, jeg tror, det er random. Ja, det tror jeg. Kan vi vide, hvor det... Jeg synes, du tog en god beslutning, Sisk. Men hvad er det her? Hvad har vi her? Nå, man rører bare for at få de her snudser. Hvad er det? Har du bare en burger? En testburger. Hvad med den her ninja, den der kastestjerne her? Hvad gør den så? Kan jeg så kaste den i hovedet på dig? Det var sagt, hvis du kunne kaste den i hovedet på folk. Der er ikke noget fedt at kunne kaste ting i hovedet på folk. Hey, jeg vil også gerne opgradere mit våben. Du har kaststjerner i ansigtet. vi skal vælge. iPhone eller Android? Det er den vigtige kamp, vi laver nu. Det er den vigtige kamp. Jeg tror, den her bliver meget 50-50, for at være ærlig. Hvad? Hvorfor er det så meget dig? Du er med Kastian! Pissens! Væk med jer! I er forræder! Nej, jeg er død. Hvad er for noobs? I er så med iPhone? Det er landsforræder. Ikke okay. Det her er ikke. Det her var simpelthen forfærdeligt. Det var Boomer City. Det var Zoomer City, det der. Zoomer alle City. Alle sammen vil have iPhones. Sig mig, søsk. Sisk, hvad er der galt med dem der? Du har fået nyt skin, jo. Ja, yeah, har du set, hvor fint jeg ser? Jeg ligner meget mere mig selv. Jeg har også grønne vinger i virkeligheden. What? Jeg kan godt lide, at du også har fået en klokke og det hele. Ja, yeah, jeg synes Brillerne passer enormt godt. Det passer meget mere til dig i virkeligheden. Også håret. Jeg synes også, håret er nailet meget mere. Ja, sådan rigtig Skrillex. Hvad vil du helst? Lige uendeligt eller have uendelige penge? Okay. Jeg har valgt side, så må vi se, om vi er med eller mod hinanden. Hvis du har valgt at leve uendeligt, ikke? Du skal ikke sidde og så have indflydelse på, hvad jeg har valgt. Du har allerede valgt det for sent. Du skal ligesom blive overrasket over det. Ja. Er vi på samme hold? Jeg tror, vi er på samme hold. Vi er på samme hold. Det er også bare at have uendelige penge. Det er også bare sådan meget bedre. Det er da meget bedre. Wow, det er så lidt ikke sjovt også at leve uendeligt, hvis man ingen penge har. Jeg døde så hårdt, ikke, at jeg døde, da jeg respawnede os. Okay. Jeg døde, respawnede og døde. Hey, der er den øje døde. Tror de andre svære, de egentlig klarer sig bedre? Så? Jeg tror, de bliver bedre og bedre. Der er også svært, at de rette kan one-shot. One hit OP sword. One server. Wow, så kan du betale det, og så få en. Ja, lige præcis. Der er en fjeder. Jeg vil lade have burgeren. Burgeren er sej. Og så kan man hoppe højt. Jeg vil også en burger. Oh my god, den der cheeseburger. Jeg har en cheeseburger. Sisk. Hvor er det henne? Du skal se min cheeseburger. Ej, jeg mistede min cheeseburger. Og jeg mistede også min fjeder. Jeg kunne lige hente min fjeder igen. En team vandt. Okay. Og det er din fjeder, Siske. Sisk, den sidder i din hånd. Jeg tror ikke, det er sådan, den fungerer. Boing, boing. Boing, boing. Okay, det næste spørgsmål, det er... Dø! Eller dø i et hul? Hvad er det for nogle forslag? Hvad vil du helst, Svist? Skulle du gerne dø eller dø i et hul? Hvad er overhovedet valget i det her? Ja, vil du gerne dø, valget? Vil du gerne dø eller dø i et hul? I don't know. Oh my god, jeg får spat af alle de der folk der med den der burger der. Burger. Der skal være taco. Taco. Det synes jeg er bedre.
Det er også der, jeg kan hoppe højt. Jeg har fjederen. Hvorfor er der så mange, der valder, vil hellere dø i et hul? Prøv til, at man direkte har haft overvejet det i sit liv. Ja, jeg vil faktisk, hvis jeg skal dø, så vil jeg faktisk gerne dø i et kom hul. Kom her, kom her. Ham der, han vil jo gerne dø, så dør han i et hul. Hvis jeg får, han dør i et hul, så. Du bliver proppet ned i hullet, bagefter du død. Jeg blev mega bullied. Axel Simon, du blev lige nakket, hva? Det kan du tro, du lige gjorde. Det er faktisk utroligt, ingen der spil der, hvor man faktisk de der effekter der, det ikke koster penge. Ja, præcis. Så hvad sker for det? Det plejer altid at koste penge. Ja, præcis. Der er også Spleef. Kaldte du mig lige tidligere for Skrillex? Ja, du har sådan et Skrillex over dig. Oh my god, love your new avatar, Sami. Hvad vil du helst? Spise vafler eller is? Jeg er faktisk overrasket, at spørgsmålet ikke var vafler eller pandekager, fordi der plejer til at være de to vigtige spørgsmål. Oh my god, jeg får spattet det der cheeseburger der. Jeg er faktisk ikke i tvivl om, hvad det er, du har valgt. Det er sådan lidt. Jeg tror, det bliver sjovt at se for det der. Oh my god, det der cheeseburger der! Der er kun tre, der har været vafler! Så gæt, hvem der skal kom dø! Kom her, dø med dig! Dø med dig! Yeah! Du valgte ikke is! Du valgte forkert i livet. Du har lavet de forkerte valg. Du tog valg i livet. Hvor meget tror man skal have fat i for det? For at tage et forkerte valg i livet? Det egentlig dyre svær koster like 500. Oh boy, det tager lige noget tid. Jeg får spattet den der cheeseburger der. Vi skulle aldrig gå over taget den. Næste. Hvad? Kan du læse det spørgsmål? What? Kan du? Tre eller? Hvad? Prøv at tænke, hvis det faktisk er. Jeg ved ikke, om der skulle stå noget upassende, eller hvad der skulle stå. Det er godt, hvad det var noget upassende. Det er mere, jeg vil have tre hashtags, eller fem hashtags. Det værste er radioen, ikke? Man kan afspille, hvad end man har lyst til. Oh. Hvad skal du ikke have det hele? Hvorfor så? Sisk, din forræder, du smager dig, skyder dig. Nu skal du dø. Nja. Kom her, sød. Kom her. Du valgte for let hashtags. Ja, yes, så hvorfor lad dø. Hvorfor valgte du tre hashtags? Hvorfor ikke? Fordi flere hashtags er bedre! Nej, det betyder, at du banner endnu mere. Flere hashtags! Og jeg er virkelig glad for, at I kan lide mit skin. Du må I faktisk også gerne skrive i kommentarerne, om I godt kan lide mit nye skin. Og I må rigtig gerne lige simp for mig, ikke sådan? Ja! Yeah! Det er godt, det gør Twitch, der bliver ikke bandet for at sige. Ja. Yeah. Okay, jeg er en blanding af Sami og Skrillex lige nu. Det er det, jeg er. Look at me. Look at this. I am cute. Jeg er den grønne Skrillex. Oh my god, det her er forfærdeligt, at man kan lave det der med radioen, ikke? Prøv at se, jeg kan gøre det her. Ej, kan du sætte dit eget musik på? Det er sådan en boombox. What? Den der, den var broken, okay. Har du en broken radio? Hvad vil du helst? Hvad en kanin eller en fed gris? Okay, what? Okay, hvad foretrækker I helst derude? Vil I gerne være en lille kanin eller en fed gris? Fed gris. Jeg synes, det er sådan lidt spooky. Man kan se folks ansigter. Men man kan ikke se deres kroppe. Det ser sådan lidt cursed ud, når man sådan kigger på sit hold. Okay, hvad har du valgt? Jeg bliver skuffet, hvis du. Hvorfor er der så mange, der vil være en fed gris? Som en tyk. Jamen, du kan være en kanin og løbe hurtigt og være en lille sød bonbon. Jeg kan lade mig løbe og spille det her lort. Hvorfor vil I alle være en fed gris? Hvad er I for nogle forrædere? Der er en derovre. Han har et ninja-svær, men nu skal han dø, skal han! jeg er så yderst skuffet over dig, Siske. Jeg døde. Det fortjener du også. Skal jeg hoppe på dig? Jeg hopper på dit hoved nu. Nej, du skal stå stille. Oh my god, I need this. Oh nej. Hvordan afspiller man sådan noget? What? Den tror du for meget sjov med. Intet team vandt. Okay, næste beslutning. Det består af. We got to have money. Der er ikke nogen beslutning at vælge, svensk. Jeg kan ikke tage en beslutning, der er ikke nogen beslutning at vælge imellem. Nå, den har jeg ikke valgt endnu. Nej. Fail. Wow, jeg troede den allerede havde valgt. Jeg troede bare ikke, der stod noget. Wow. Vil du være rig, eller vil du være YouTuber? Er det ikke det samme? Wow, du har ikke engang et spørgsmål. Har du bemærket ikke, hvad det med mit radio siger? We got to have money. Ja. Yeah.
Wow. Wow, er det dig, der står ved siden af mig? Jeg kan se dine øjne. Hey, du skal ikke kunne se mig! Har du også været YouTuber? Ja, yeah, selvfølgelig! Det ville også være lidt skuffende, hvis I valgte det andet. Dø! I skal ikke være læskag! I skal være fattig! Fattig YouTuber! Fattig! Ja, lige præcis! Kviklån, let's go! Hvad hed Olsen til efternavn? Ja, lige præcis! Kviklån til efternavn, præcis! Kviklån til efternavn. Til gengæld er jeg stolt over, hvor mange der valgte YouTuber. Jeg er faktisk virkelig stolt over, folk gjorde det. Hvad skal jeg ellers prøve at afspille? Skal jeg prøve at finde en anden musikting? Hvad for noget musik kunne man ellers afspille? Bare noget, der ikke får copyright problemer. Hoved, skulder, knæ og tog. Ej, det finder du ikke vel. Finder du ikke vel? Hvad for noget? Jeg sagde hoved, skulder, knæ og tog. Den tror jeg ikke, der er. Intet team valg. Jeg synes, jeg har den her nu. Hvad har du valgt? Wow! Well, den passer meget til temaet. Så I guess den er valid her i den her lille verden. Ej, sis, kan du se Dan, der har sådan en mega nice riffle. Sådan en lyserød riffle. Ja. Yeah. Prøv at tænke, det er så bare sådan, når du skal blive... Hvad er det, kawaii killer? Være rig og have ingen venner, eller ting, være fattig og have masser af venner og fame. Jeg har jo ikke lyst til at være fattig, men jeg har heller ikke lyst til at have venner. Vi valgte den samme side, sisk. Vi er sammen. Hvad er musikken? Det musik passer bare slet ikke til den her krig, som vi er i gang med. Ikke svare mig! Hvorfor skal vi suge den? Du kan godt høre, hvad der er, ikke? Jeg kan godt høre det, søske. Det er ufrål. Du har en fest lige nu. Ja, jeg har. Du må sige... Så, men jeg er glad for, at vi valgte den samme beslutning. Jeg kan lide, at du ikke kan gå rundt og dreje, hvor folk kommer rundt med din boombox. Yeah. Måske, yeah! Yeah! Du hygger dig, Sisko, i slagmarken. Hvorfor er der også lyde af noget glas, der bliver smadret med den? Ingen vand. Wow. Hold da op. Det var dejligt, hva'? Så der er ingen moral, der blev løst, eller nogen nope. Etik, eller noget som helst. Det er bare... Ja, det kunne ikke rigtig løse det. Oh my god, jeg har fået den der... Hvad? Ej, hvad? Jeg er dig nu! Jeg er dig! Ej, hvor du behageligt at se mig selv mere. What? Vi har byttet skin. Okay, vil du spise pizza, eller vil du spise burger, siske? Det er det vigtige spørgsmål. Er det ikke god musik? Jeg hygger mig meget. Ja. Det er godt, du er underholdt, siske. Oh, what? Men er du pizza eller burger? Wow. Har du valgt? Ja. Ja, okay, fordi så... Hvad er du? Hvad er du? Er du en burger? Jeg er en burger! Hvad er du? Jeg er cheese. Eller jeg er... Jeg er en pizza. Ej, er vi det modsatte? Ja, så er det godt. Dør nu, så. Du skal dø! Du skal dø! Du er... Nej! Du dræbte mig! Så kan jeg lære det! Hvad lavede du? Du er landsforræder! Du valgte pizza i stedet for burger! Jeg valgte ikke noget forkert. Det var da fint. Nej, du valgte forkert, siske. Du tog en forskel... Nå, jeg er død. jeg kan godt lide også bare, hvor mange af de her folk, der bare afspiller de der sange, der ikke... Hvad? Jeg er også blevet en anden... Jeg er en anden mand nu. What? Ja, du byttede med en anden en! Hey. Jeg vil bytte med dig, og... Det var mega mærkeligt at skifte skin med dig. Det så helt forkert ud. Man kan bare sidde over det hele. Man kan bare sidde i luften over det hele. Bare sådan, what? Oh my god, jeg får... Den der taco, hvorfor er det absolut den der standard? It's raining tacos. Taco. Oh, vil du være en zombie? Eller vil du være et spøgelse, siske? Ja, det er ikke engang et spørgsmål. Det er ikke engang... Nej, alt talt. Hvem har lyst til at være, du ved, en... Det er det andet, ja. Ej, ødder. Føj. Jeg håber, vi har valgt det samme. Prøv at tænke at være det søde. Præcis. Føj på ting, at man har lyst til at være det andet. Ja. Det her, man har valgt her nu, er langt sejere. Er du klar til at dø? Hvad har du valgt? Hvor er du henne? Wow! Hvad er du? Ingen har valgt zombie! Det er da sejere at være et spøgelse, det er bare, en zombie er da ikke sejere at være. En zombie er da decideret... De er hjernedøde! Men zombie er jo bare, det er jo no brain. Spøgelser er lavet af ektoplasma. Vi er seje. Af ektoplasma. Er det ikke det, de er lavet af? Er det ikke det, man siger?
en plasma-tv. Hey, jeg skiftede skin! Den her musik, jeg kan, den hedder Ear Exploder. Ear Exploder, jeg tør ikke høre den. Vil du være famous, eller vil du være risiske? Okay, den skal vi ikke have. Hvad vil du være? Jamen, hvis du er... Er det ikke lidt sådan en begge og? Man kan jo sagtens godt være famous uden at være rig, og man kan også godt være rig uden at være famous. Kan man sagtens. Det er ikke umuligt. Hvis man bare tager nogle dårlige beslutninger i livet. Men hvis du er famous, så bliver du rig. Så er det nemt at blive det. Hvad har du valgt? Hvor er du hen? Jeg har gjort det logiske valg. Jeg har begge dele, du. Kom her, søde, død med dig. Du kan dø. Du har valgt forkert. Synes, jeg har skiftet skin med en anden. Nå, er det ikke dig? Jeg har også valgt Barry. Nej, vent, du har også skiftet skin med en. Jeg har også en anden. Ja, du har også en anden. Ej, var det nice? Ej, det er mega forvirrende. Den item kan jeg godt lide. Wow. Hvad sagde du? Wow? Det er 1-4 døde. Wow. Jeg fik ham. Nej. Aww. I just did. Okay, hvor blev du af? Hvem er det hele tiden skifter skin med mig? Jeg vil gerne have mit skin tilbage. Jeg kæmper mig. Wow, så skin, det siger også bare. Hvad er det for et skin, du har? Jeg prøver at lede efter, at jeg ikke finde dig. Er der nogen, der har set Siski? Jeg vil gerne kontakte ham over reception. Jeg kan ikke finde ham. Nå. Jeg vil gerne kontakte kundesupport. Hallo, jeg vil gerne kontakte Siski for... Kom venligst til receptionen. Vil du komme til stranden? Eller vil du gå i skole? Wow! Well, i de her... Hvad? Okay, den har jeg ikke forventet. Okay. Hvad er man så, hvis man er i en skole? Okay, jeg ved godt, hvad du har valgt så. Har vi ikke alle sammen valgt at gå i skole? Nej, omvendt. Vi er altid valgt at gå til stranden. Hvem vælger der at gå i skole? Ej, skal jeg frivilligt gå i skole? Døde blyanter. Lad mig se, hvor det ser ud. Det er vand og blyant. Døde blyanter, I har valgt forkert i livet. Du valgte det forkerte valg. Du skulle have valgt stranden. Det er stranden. Hvad? Og på siden af ham siger, nej, dræber. Hvor så mange går efter ham. Kan vi vide, hvis vi får et bedre svær, hvordan meget bedre det så vil være? Ja, faktisk. Er der ikke en anden sjov? Jeg kan lige sidde og bare kæmpe det lydeffekt, der spiller samtidig med. Jeg har købt en ny katana. Nu er jeg sej. Sådan der. I bought a katana. Der er stadig at gå rundt med mit skin. Giv mig mit skin tilbage, Pindu. Pindu, jeg vil have mit skin tilbage. Hvad vil du helst være? En politi eller røver? Oh, interesting. Hvad vil du være? Det ved jeg faktisk ikke. Ved du ikke, hvad du vil? Oh my god, man ser det spøjs ud. Er du her? Hvad har du? Har du valgt det modsatte? Har vi valgt det modsatte? Hvad er du? Er du røver? Jeg er politi. Okay, jeg er politi. Åh, vi valgte det samme! Yay! Nu skal røverne dø! Dræb røverne! De skal straffes! Ja, dræb røverne! Vi har pistoler, der har de ikke! For se, vi står bare i hjørnet om på hinanden! For se, vi var sådan... Aah! Jeg døde faktisk. Døde du en røver? Mhm. Yderst skuffende. Nej, jeg dør også en røver! Hjælp mig! Nej, jeg løber efter mig! Jeg kan lige bare så kigge efter lydeffekter til borger. Hvor er det dumt! Jeg har næsten endet liv tilbage! Kom nu, dræb røveren! Det er faktisk nice nok, at de kunne gemme sig. Ej, jeg skulle gå ind i pets! Dræb ham! Ej, siger jeg, vi ikke dræber ham! Der er 1 sekund tilbage! Ja! Vi fik ham! Yes! We got it! Jeg har gemt mig! Har du skiftet det? Hvorfor er der 2? Der er 3 robiner nu! Og en af dem er mega høj! Hvorfor er der så mange robiner? Han ser mega buff ud, som mig. Ligesom når jeg bliver til dig, så er jeg også mega buff. Jeg ser så forkert ud, når du tager mit skin. Oh my god, mit skin er blevet taget igen. Hvad vil du være? Være en beep anime girl, eller beep beep? Hvad er det andet? Jeg kan godt lide, hvad tror du, det så er? Ja. Det er... Hvad er man mund? Være en eep anime girl, eller være beep? Vil du være beep, eller beep? Beepity beep. Jeg ved godt, hvad jeg vil være. Okay, jeg kan faktisk virkelig godt vide, hvad du har valgt. Hvad har du valgt? Jeg har været en grill. Ja, okay, du har taget en rigtig beslutning. Jeg vil også meget hellere være en anime grill. De vinder altid alligevel. Anime IRL? Ja, præcis. Anime in real life, yes. Let's go. Det er meget bedre. Jeg kan stadig ikke vide, hvad det andet det er.
Kom her, kom her, kom her, kom her. Jeg kan lide anime piger, de har bare laser pointers. Yeah! We did it. Hvad for et våben har du egentlig købt nu? Hvad? Hvad for et våben har du så lige nu? Jeg har en katana. Sådan en rød katana-agtigt. Oh, jeg var også på købe med det dyre våben. Yeah, man kan også få det her X. X? Ja. Åh, man kan få Minecraft svær. Det næste spørgsmål lyder på. Be able, når vil have muligheden for at flyve eller være usynlig? Det værste er, at usynlighed vil være sejt. Altså prøv lige at overveje, hvor mange ting du faktisk kunne stjæle. Det værste er, at usynlighed er det ikke det første, du tænker. Men er usynlighed ikke en lille bit smule ubrugeligt, faktisk? Nej. Fordi hvis du kan gøre dig usynlig, sådan et, ja, okay, du kan skulle ud og stjæle ting eller sådan noget, men man, hvor mange, så længe... hvor mange, du ved, specielle ting kan du gøre ved at være usynlig? Hey, vi valgte det modsatte. Ja, det er også derfor, du skal dø. Du skal dø. Kan du ikke så dø med dig? Du er allerede død. Hey! You're all, Omura Shinder. You're already dead. Oh my god, jeg søger efter det. You're already dead. Jeg kan stadig godt lide det der luftgevær sniper ting, som Malikshan har. Det er sådan lidt, når man sådan skal... Oh my god, den er taco. Oh my god, den er taco. Spil nu noget normalt, i noobs! Taco er ikke normal musik! Taco er noob! Kan du lide kold eller varm? Hot eller varm? Er du hot and cold? Er du hot and you're cold? Wow! Wow, hvor vi kring. Elsker det. Jeg synes, der er mange på min side, så folk har i hvert fald taget en rigtig beslutning. Jeg synes, at jeg har vundet. Jeg kan også godt se dit ansigt. Hey, har du også valgt varm? Ja. Yeah! Selvfølgelig. Varm er meget bedre end kold. Kom her, især dig, der spiller musik, dø med dig. Ja, vi skal ikke have det der musikfis der. Ning taco er tilladt. Det regner død, Mr. Popcorn, han dør nu, sådan der. Har vi dræbt dem alle? Nej, han hopper på fjederen, ham den sidste. Det er reverse cardet. Reverse card, kom her. Kom så ned med kom dig. Kom så, dø med dig. Du har valgt den forkerte side. Du skulle vælge varm. Oh my god. Du valgte at være kold. Vi kan ikke dræbe ham. Hvad er det for en OP ability? Vi kan jo ikke dræbe ham på nogen som helst måde. Hvordan? Det er cheap. Not fair. Well, man kan sige, at han forsvarer vel hans synspunkt, I guess. Well, sådan kan man også godt forsvare sit synspunkt. Wow, det var bare cheap, det der. Bare hop væk fra sine problemer, I ja, see. Bare hop fra sine problemer. Bare lad være med at have nu. Bare lad være med at have problemer. LOL. Ja, bare lad være med at have problemer. LOL. Bare løs med at hoppe. LOL. Jeg har også købt mit våben. LOL. LOL. Jeg vil gerne bytte krop med dig. Jeg kan godt lide rank 1 af det her. Jeg har spillet 7 dage. Prøv at tænke mig at spille det her. Spillet 7 dage. Hvad er de to ting, man kan vælge mellem? Der er værre. Eller bliver beep. Hvad er de men det ene er med stort, og det andet med småt. Det ene må være bedre end det andet, så af den grund. Hvorfor er der censur med i det her? Det er virkelig bare Roblox i nødskal. Det er det virkelig. Ej, noget tekst, der er skrevet inde i spillet. Skulle vi måske prøve at censurere det? Ja! Har du valgt den røde eller den blå side? Jeg har valgt rød. Det var godt. Sådan. Jeg er faktisk overrasket over... What? Det der styre svært skader mega meget. Så sådan... Piu, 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 piu. Jeg er faktisk overrasket over, hvor enige vi ofte egentlig er. Jeg tror faktisk, vi ville være mere uenige. Oh my god, der er en, der har Titanic. Wow. Han er død. Jeg kan ikke få fat i den person, der bliver ved med at hoppe. Du lyder helt som sådan en hund, bare sådan... jeg dræbte en. Dø med jer. I blev nakket. Dø med jer. Klik du dutch. Okay. Hvor er du henne, Siske? Ej, der skin vil jeg ikke være. Det er grimt. Ej, Siske, hvor er du henne? Jeg skal skifte skin med dig. Altså, nej, medmindre du så et grimt skin, så vil jeg ikke være dig. Nej, hvad er nu? Vil du være en gris? Eller vil du være en sød valp? Easy. Taco, raining in the sky, taco. Åbn din mund og luk øjnene, så får du taco ind i munden. Det lyder godt. Så bliver du kvalt med en taco. Hvad sker der for? Jeg kan godt lige se, om jeg har taget det skin, ikke? Der har jeg stadigvæk min arm. What? Har du skiftet skin med mig? Prøv at se så. Ej, det ser... What? Du har taget min! Hvorfor ser du så buff ud? Jeg kan godt se, så jeg har stadig armen. Ja! What?
hvor ser det ubehageligt ud. Altså simpelthen sådan et lyserødt skin, og så tænker man bare med det samme. Det er Kaja. Ej, hvor er det cursed. Wow, der! Musikken! Ja, musikken! Og det er faktisk nice. Jeg accepterer det. I accept this kind of music. Ej, det er også derfor... Der er flere, der hopper. Hvor er det smart. Hvor er det cheap. Hvor er det smart. Det burde jeg selv have gjort. Nej, jeg fik ham! Asta Valentin, kan du lære det? Skal vi tage den sidste beslutning i livet, Siske? Vi tager den sidste beslutning i livet. Ved du hvad? Det er den vigtige beslutning. Det er den vigtige beslutning. Den vigtige beslutning. Kan du give mig en krammer, i tilfælde, at vi bliver uenige? Okay. Det. Så. Hey, jeg skiftede skin! Wow, hold op, du er stor. Hvor stor jeg er! Det var jeg løber på. Hvor er du henne? Jeg er ved siden af dig nu. Den lille skoledreng. Ej, du er sådan en lille skoledreng. Vil du være julemand eller en elf? Eller en elf. Pff, nemt. Nemt. Oh, jeg tror du var en elf, som i sådan en eventyrlig elf. Ikke en nisse. Nisse, ja. Fordi især bare, hvad vil du helst være julemanden, der kan dogne den af hele året? Og bare skal lave en af dags arbejde? Eller vil du være en nisse, der skal lave arbejde hele året? Jeg tror... Jeg vil være julemand! Jeg kom til at vælge det forkerte! Gør, du er dum med dig! Ja, du valgte det! Jeg tror, det var sådan en sådan eventyrlig elf, ikke sådan en nisse-elf. En elver. Kom her. Dø med dig. Det er første gang, man ser julemand være så aggressiv. Sæsusk. Jeg sagde det jo. Det var så mange Santa Clauser. Du kan godt være lidt kram, for du døde. Det gjorde jeg helt bestemt. Det er jeg ikke i tvivl om, jeg gjorde. Oh my god, ham der elveren der, han skal dø. Kom her. Det er et spændende moment. Ved I hvad, folkens? Vi vil sige rigtig mange tak for at spille det her. Det her var virkelig skørt der, men det var fedt. Ja, det var faktisk mega fedt. Hvis I har andre mærkelige Roblox-spil, I synes, vi skal prøve, så skriv dem gerne ned i kommentarerne. Jeg har savnet at spille Roblox-spil. Vi burde gøre det noget oftere. Det burde vi. Hvad har du gjort? Vi burde poste ofte. Det var skørt der. Yeah! Så vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med.